Ja. Yeah. Vi skulle have færdiggjort serien på et eller andet tidspunkt. Mine damer og herrer, velkommen tilbage til Kongerne Premier League. Velkommen tilbage til, hvad der faktisk bliver sådan, hvad kan man sige, finale-episoden for selve Chelsea-delen. Ja, som I ved, vi er jo blevet træner for det danske landshold, så vi skal spille EM med Danmark. Men det her er altså den sidste episode, hvor I rent faktisk skal færdiggøre sæsonen med Chelsea. Og ja, yeah, I'm so sorry, prøv at høre. Det sidste episode var tilbage i maj, april eller sådan noget i den stil. And here we are. Vi sidder så i september nu, og det nye FIFA udkommer om sådan været 2 uger. Men vi skulle have gjort det, så mine damer og herrer, velkommen tilbage. Tak fordi I tuner ind, og lad os da lige få det afsluttet med god manér. Vi kan jo bare tage et kig på, hvad det egentlig er, der skal ske. Vi har 3 kampe tilbage. De 3 kampe spiller vi altså alle 3 i den her episode her, eller i hvert fald simulerer, måske spiller selv. Det ser vi på. Vi kan se, at stillingen er således, at vi er 5 point foran City. Det er det eneste hold, der kan nå os. De kan få 9 point endnu, det vil sige maxpoint for dem. 94. Med andre ord, hvis vi sådan set bare vinder 2 ud af vores 3 kampe, så er vi 100% home safe. Og hvem skal vi møde, spørger I så? Det kan vi se lige herinde på kontoret. Vi møder Nottingham Forest i 3. sidste kamp. Den skal vi til at spille nu her. Så har vi Brighton bagefter, hvad hedder det, på udebane. Begge 2 faktisk. Og så slutter vi altså af med en kamp på hjemmebane mod Bournemouth. Igen, når jeg kigger på de 3, og tænker, må ikke, det godt kunne blive til minimum 6 point mod de 3. Og så har vi altså sidst, men ikke mindst, vi skal også lige møde Forest i FA Cup-finalen. Så den skal selvfølgelig også spille. Så det er de 4 kampe, der står over for os her. Og ja, skal vi ikke bare hoppe i gang med det? Og der er ikke så meget rafler om for at være helt ærligt. Startstillingen, den ser således ud. Mere eller mindre som vores stærkeste startelver. Vi kører med Robert Sanchez på kassen. Så har vi Reece James, Fofana, Badiashile og Chilwell nede i forsvaret. Den eneste faktisk på hele holdkortet, som ikke er fast starter, det er Badiashile. Har normalt kørt med Thiago Silva, hvis jeg ikke husker helt forkert i hvert fald, på den tanderbak der. Men ellers, resten af holdet er, som det plejer at være. Midtbanetrioen selvfølgelig, Caicedo, hvad hedder det, Enzo Fernandez og Marcos Llorente. Og foran, jeg havde helt glemt det, vi har jo fucking Vinicius Junior, det er jo crazy. Og så har vi selvfølgelig Nkunku og Sterling også, så ja. City Ground skal vi altså til. Forest står vi overfor, og lad os da bare komme i gang. Godt vundet det der, og så er han afsted, Vinicius. Kurs mod mål, 1-1 mod Keeps, og den skal være der, og det er den også. Hvor er det vigtigt, og så er vi på 1-0 her. Fantastisk start, 18, næsten 19 minutter spillet, og det er fuldt fortjent, vi kommer foran her. Jeg ved ikke, hvad de laver der i forsvaret, men okay, Llorente er afsted her. Power shotet, og så bliver det 2-0. Hvad foregår der? Hvad lavede Forest der? Hvad lavede de i forsvaret? Jeg aner ikke, hvordan vi fik fat på bolden, men det er godt lavet. Og så hurtigt kan det gå. Så er det Hudson Odoi. Kan han gøre noget ved sin gamle klub her? Det bliver egentlig fint rundt. Får den også lige prikket videre til Tavares. Hvordan overhovedet det lykkes, fatter jeg ikke noget af. De får faktisk en afslutning afsted også, men fint, at Robert Sanchez er på plads. Og så kan det tænke egentlig, hvor hurtigt den anden vej. Nkunku skulle faktisk have set en Sterling. Han får den der til gengæld. Sterling, skal det blive 3-0? Og igen, som jeg nåede lige at sige det før, så stærkt kan det gå, så stærkt kan det ind. Men sanden også gå her. Forrest har lige haft en god mulighed i den ene ende, og så er vi bare dødsens farlig på det kontra der. Hvordan det overhovedet er muligt, vi kunne komme igennem der. Og jeg følte, det var nærmest for sent, jeg fik sendt den afsted til Sterling. Det var jeg overhovedet ikke. Og jeg vil også sige, keeperen derinde, meget, meget forkert placeret. Men ja, Steve Cooper, han er ikke tilfreds. Jeg forstår det godt. 3-0. Vigtig takling det der. Så bliver der vel også bare færdigt til halvleg. Ja tak. 3-0 her. Bund solid præstation indtil videre. De har ikke rigtig haft noget Forest over i den ene mulighed der, hvor det var sådan halvt. De kom frem til noget, så lad os egentlig bare få sparket nogle spillere med det samme. Lad os få fyren Jackson ind. Conor Gallagher kan vi få ind også. Maduike. Ja, lad os bare, ved du hvad? Er det? Lad os bare få fyret det hele ind. Hvem kan vi ellers få ind? En Lavia, tænker jeg. Og så har vi en udskiftning tilbage. Burde man tage en, burde man køre en Disasi måske i stedet for Fofana? Det tror jeg, vi gør. Og det er godt spillet det der af Forest faktisk. Nico Williams lægger den ind, og det er jo en god mulighed der. Wunye, han er farlig. Får de håndspark ud af det. Skal passe på med at lade dem komme tilbage ind i kampen her. Og det er sgu heller ikke, det er heller ikke langt fra det der, altså. Igen er de på spil her. Forest
faktisk godt spillet. Ja, wow, okay. Jeg kan slet ikke lige følge med i PT. Jeg ved, jeg har lavet mange udskiftninger, så det er selvfølgelig nogle dårlige spillere, vi har fået ind. Men shit, det går stærkt lige pludselig. Hudson Odoi får selv en scoret og har travlt med at juble. Jeg ved ikke, om han er klar over de bagud, men det er i orden. Så kan det gå stærkt. Jackson er afsted. Får lige sat en mand, det er lækkert. Vinicius Junior. Ja, vi skal bare køre ind i feltet her. Hvem har vi bagerst? Der har vi en Madueke, som er mega tæt på at komme først på den der. Så, god mulighed. Madueke er afsted. Lægger den lige på tværs, og så skal den være der. 4-1, mine damer og herrer. Og det bliver det også. Nicolas Jackson. Og så er der ligesom også lukket og slukket. De troede lige, Forest måske de kunne skabe et eller andet og bevares. Det så også lidt farligt ud faktisk til tider. Men ja, så var der bare lidt mere skarphed fra vores side af. Fint løb af Madueke. Lækkert prikket videre til Jackson. Og selvfølgelig, så skuffer han ikke derfra. 3 minutter lagt til, og ja, vi skal bare have tiden til at gå sådan set. Måske de lige kan få en sidste mulighed med Forest. Okay, det kan de faktisk godt. Fair play. Okay, jeg ved ikke lige, hvordan det var muligt. Jeg tror, vores hold var gået på ferie der, for at være helt ærlig. Sygt mærkeligt mål, hvor vi jo egentlig takler dem sådan 3 gange. Men så er det, vi kunne lige så godt, ja, det kunne godt have sparet for det der, fordi der bliver fløjtet af der. Og vi vinder 4-1, siger jeg, fordi jeg ved ikke, hvordan det der mål overhovedet så gør. Men 4-2 bliver det på papiret. Men lad os bare sige det, som det er. Fuldstændig magtdemonstration, vi leverer mod Forest her. De havde absolut ingenting at komme efter, og vi kunne sagtens have scoret en dåse eller 2 flere. Så ja, alt i alt, bare en super fed start, vi får på ligesom vores comeback-kamp her et eller andet sted. Ja, sindssygt solid præstation. Lad os lige hurtigt se, fordi nu fik vi jo spillet en kamp. Man kan sige, hvis City egentlig har smidt point, så er den faktisk afgjort. Har de gjort det? Det har de eddermame. What? Okay, sygt antiklimatisk, så vi vandt. Vi har literally lige vundet titlen på det der. Ja, okay. Hvad blev kampen? De tabte 2-1 til Fulham. What? Sygt random. Jamen, tak til Fulham, og dermed vi mester. Let's go! City har 2 kampe tilbage. De kan max nå 91 point. Så med andre ord, selv med ja, næsten en uafgjort mod Forest, havde vi faktisk i hvert fald været af point som minimum med hvad City maksimalt kunne nå. Så vi er mestre. Let's go! We are the champions og så videre. Yes, okay. Så er det jo lidt ligegyldigt, hvad de to sidste kampe bliver et eller andet sted. Jamen med det, så har vi sat en startopstilling her, som er meget hvad kan man sige, rotationspræget. Vi kan faktisk se, basically næsten alle spillere er mangler enten skarphed eller faktisk moral helt generelt. Der er mange gule og røde ikoner rundt omkring, også lidt orange. Så ja, vi kan se det her, vi stiller op med nærmest ren og skær reserve. Vi har Petrovic på kassen, vi kører Gusto, Disasi, Lever Corwell og Madsen nede i forsvaret. På midtbanen har vi Lavia, Gallagher og selvfølgelig Enzo Fernandes. Og op foran har vi vores Fontreo, Mudrik, Jackson og Madueke. Så den eneste sådan ægte førsteholdspiller, vi har, sådan ægte, har spillet nærmest alle kampe fra start, det er Enzo Fernandes. Så ja, og jeg tænker det også samtidig bare, at vi bare simulerer, at der er en kamp her. Vi skal sådan set bare igennem den. Okay, så står den så 1-0 til Brighton. Jeg sidder og har travlt med at tromme og alt muligt. Simon Adengra gør det til 1-0 simpelthen. Ja, igen, I don't really give a shit. Halvleg bliver det fløjt til her, at Adengra scorer, for simpelthen gul kort lige bagefter. Jeg ved ikke, om han tog trøjen af eller sådan noget. Men i hvert fald, ja, noget jeg lige holdt tænker, vi gør. Det er god stil. Nu har Petrovic lige fået muligheden. Vi skal også lige have Bettinelli til at få en kamp. Og også Brooking. Det er spillere, der bogstaveligt talt ikke har spillet en eneste kamp for os hele sæsonen. Så vidt jeg ved i hvert fald. Det er måske et par stykker. Det har ikke været mange, så ja, ved du hvad, lad os bare gøre det. Og jeg gider ikke engang spille udskiftninger på at skifte de andre ind, fordi igen, det er så ligegyldigt. Og så er det 200 lader Brighton. Desværre, Ansu Fati har scoret, for jeg skulle faktisk lige til at sige, igen, jeg tager jo kun ting med, der sker, når der bliver scoret, men vi har faktisk haft nogle gode chancer op til, vi har virkelig faktisk domineret hele anden halvleg. For some reason, igen, jeg har jo ikke lavet nogle taktiske ændringer, men vi har ikke domineret anden halvleg, fået en masse gode muligheder, og store chancer også, vil jeg sige. Men det er så alligevel Brighton, der får scoret næste gang. Og selv, ja, jeg når lige at sige det, at vi har store chancer. Der kunne I se det, det er også god mulighed igen. Vi har faktisk ikke været særlig skarpe. Brighton har haft 2 chancer, de har scoret på dem begge 2. Så, men ja, lige nu efterhånden også en kamp, der er ved at ebbe lidt ud. Kunne det være nice, bare lige få en enkelt base med.
Igen, jeg er sådan set ligeglad med, at vi får point eller ej. Men for at se igen, som I kan se, det er gode optræk til muligheder, vi har. Og for os ofte sætte en afslutning afsted. Jeg synes egentlig, vi har domineret. Jeg er faktisk ret tilfreds med, hvad jeg har set sådan rent simuleringsmæssigt i forhold til, vi bogstaveligt talt har et hold fuld af reserver. Vi har en 60-rated forsvarsspiller altså nede på centerbakken, så ja, jeg tror også bare, der bliver flirtet af her så småt, medmindre Brighton lige skal have en sidste base med. Okay, vi har bare spillet langt over det i 2 minutters tillægstid, men whatever. Der, sådan der, der var den der. Ansu Fati får scoret, og Dinker gør det også i første halvleg igen. Det er sådan set lidt ligegyldigt for mig. Jeg synes egentlig, altså man kan se, baseret på, hvad jeg så, baseret på mulighederne, så burde vi egentlig have fået noget med herfra. Men igen, whatever. Og det værste hele er, City de smed sgu point igen, tror jeg. Ja, de spillede 3-3 mod Spurs. What the hell, man? Spurs gjorde det i FIFA, som de ikke kunne gøre i virkeligheden for Arsenal sidste sæson. Det var at tage point fra City. Så det er bare endnu mere suverænt. Altså, nu kunne vi legit også have tabt til Forest, og så havde vi... Altså, vi kunne have tabt begge kampe den her episode her. Vi kunne have tabt til Forest også. Vi har stadig været mestre, uden overhovedet at gøre noget. Fordi City kan kun nå 89 point nu, og vi lå på 90. Så ja... It is what it is, men lad os da bare komme ind til den allersidste kamp i hele sæsonen, eller i hvert fald Premier League-sæsonen. Det er Bournemouth, vi står overfor, de ligger nummer 13, og vi skal jo endelig bare ind og have et brag anfest i den her kamp. Og selvfølgelig så stiller vi jo bare op med den absolut bedst mulige startelver. Vi har altså Robert Sanchez på kassen, og nede i forsvaret Reece James, Fofana, Thiago Silva, selvfølgelig vores kaptajn, er tilbage og lige får den sidste kamp på Stamford Bridge. Chilwell udgør forsvaret nede på venstrebakken, og på midtbanen har vi Caicedo, Enzo Fernandes, Marcos Llorente, op foran selvfølgelig ingen ringer end Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. Så ja, mine damer og herrer, lad os da bare få det her afsluttet. Så, det er faktisk en god mulighed til Sterling, som er totalt meget hurtigere end hele Bournemouths forsvar. Og hvordan går den ikke ind? Det giver mig ikke nogen mening. Altså, hold kæft, hvor det er dumt. Okay, det er en god mulighed, det her, Nkunku. Please, ikke skuffe os, ligesom Sterling han gjorde. Nu skal den altså være der. Og det var ikke langt fra, at den også blev frustrerende, den afslutning der. Men den når så lige at gå ind. Nkunku gør det til 1-0, og det er selvfølgelig fortjent. Godt spillet. Enzo, og igen, wow, der er faktisk bare motorvej hele vejen. Skal det blive 2-0? Det skal det da. Tak skal du have. 5 minutter til halvleg, og vi sidder fuldstændig på den her kamp. Bombefer her med Jørnsbak lige på kanten af halvlegs fløjtet. Kommer ud af skruet her. Sanchez, den skal han selvfølgelig bare ud og pille, og det gør han også. Og jeg tror næsten ikke engang, vi kan nå en sidste mulighed her. Det kan vi heller ikke. Halvleg bliver der færdigt til. Der har været 2-3. Ja, vi har haft 3 muligheder. Vi skruer 2 af dem. Det er sgu rimelig okay. Ej, det er godt spillet det der. Lækkert lavet. Prikker den videre. Sterling. Skal der lukkes og slukkes her? Der gør det der, mine damer og herrer. Take a bow. Raheem. The Dream. Sterling. Nej, fuck ham. I virkeligheden. Egentlig. Ja, det er lidt akavet at optage den her video sådan senere hen på sæsonen. Eller det vil sige, når sæsonen faktisk er slut. I forhold til den sæson, vi spiller her. Fordi der er jo sket meget siden sidst. Også bare transfervindues-mæssigt. Ja, det er lidt skørt. Oj. Jeg ved ikke lige, hvad der sker i Bournemouths forsvar lige pt, men Nkunku har den altså her, og det er en god mulighed også. Jeg skulle sige snorks over, det gør de jo ikke engang, de er ganske, ganske vågne. De er bare dårlige. De sjovser rundt i den. Jeg kan heller ikke finde ud af at tale nu, hold da op, mand. Jeg er selv i chok, men ja, vi har egentlig en god mulighed, vi får der, men får, ja, ikke lige helt det maksimale udbytte ud af den. Godt vundet det der, Caicedo. Skal vi prøve langt skuddet ud fra Caicedo? Ja, ja, det er også i orden. Lad os lige over det samme omvæng lige forlade de sidste udskiftninger, som vi nu kan. Vi har Jackson. Hvad kører vi ellers? Conor Gallagher, Gusto. Så skal vi tage Lavia, så måske en... Lad os tage en Madueke i stedet for Sterling, så. 2 minutter lagt til. Det vil sige, vi kan lige få en sidste mulighed her, måske Jackson. Ja, yeah, why not? Løber direkte. Han outpacer simpelthen Adams, lægger den på tværs, og Conor Gallagher, den skal, hvad jeg ved ikke, hvad fanden det var for en afslutning, det der Conor Gallagher, det var da elendigt, men sindssygt godt lavet Jackson, men, mine damer og herrer, glem alt om det, vi har vundet 3-0, og ikke nok med det, jeg ved ikke, om vi får faktisk scenerne her, men vi har vundet Premier League, we did it again, come on now, får vi lov til at se det, det gør vi da, selvfølgelig, mine damer og herrer, there we go, gå op på podiet, alle sammen, alle mand, op på podiet. Jeg kan faktisk ikke huske, hvem vores anfører er. Det er vel Enzo?
der er det. Thiago Silva, han er jo faktisk inde teknisk set også, så lad os da bare lige nyde det. Thiago Silva i sin sidste kamp på Stamford Bridge. Kunne vi desværre ikke give ham det i virkeligheden et trofæløft, men så er det godt, vi kan gøre det her i FIFA, og vi løfter den der. We did it. Endnu en gang en vellykket sæson, og vi har simpelthen bare været fænomenale hele vejen igennem. Så det er klasse at se det der. Alle er glade, men jobbet er selvfølgelig ikke fuldført endnu. Og vi har også lige nogle awards her. Okay, player of the season. Hvem går den til? Er det Cantona, der står? Er det Cantona, der står og læser op? Benkunku! Hey! Fedt! Det er helt ny cutscene, som jeg ikke vidste var en del af spillet overhovedet. Vi får den da lige at se her til sidst. Nice! Er det? Ja, det er så ikke lige en Ballon d'Or, men det er da noget i den stil i hvert fald. I hvert fald player of the season. En Kunko, der sidder vi jo selvfølgelig, og alle holdkammeraterne er også, vi er glade alle sammen. Let's go. Han har også haft en vanvittig sæson for os. Jeg ved ikke, om der er flere awards, eller om der i godsøjen kun er den her, men stående klap, stående bifald for en Kunko selvfølgelig. Fedt at få været, det er sat med Jordan. Det er jeg stor fan af. Virkelig fedt med sådan en ekstra, lille sjov ekstra ting, der blev lagt ind. Men anyways her, vi kan faktisk se her, vi har deadline for at sende vores trup, altså vores danske landsholdstrup ind til EM. Skal vi prøve at se? Hvad truppen er, vi har i truppen her. Vi har en Rønnow, vi har simpelthen Daniel Iversen på kassen. Okay, Philip Jørgensen, skulle man prøve at få en anden ind? Vi skal vel, altså vi, okay. Okay, jeg kigger lige hurtigt på det. Der er faktisk mange ting, man kunne ændre på her. Jeg tror, det bliver sådan her, mine damer og herrer. Jeg har egentlig bare valgt at gå efter de højeste ratings, der var. Så det bliver altså Schmeichel, Rønner og Daniel Iversen. Igen, der er ikke lige en Mads Hermansen eller sådan noget. Altså igen, I skal også tænke på, at det er jo ratingsene, der blev lavet helt tilbage i starten af sidste sæson. Så der er selvfølgelig mange nye navne og sådan noget, som ikke er så høje ratings, som de måske burde være. Og derfor er de altså ikke blevet udtaget. Men ja, hvad har vi ellers? Jeg ruller bare lige igennem den her. Det er jo ret meget, som vi kender det fra i virkeligheden også. Sorry, jeg har lavet en morgenjulemand. Eller ikke en Kasper julemand har jeg lavet. Jeg har bare udtaget sådan lidt standard stabilt hold, men ja, ved du hvad, der er ikke så meget andet at gøre ved det. Det her, det er vores trup i hvert fald, den sender vi ind, og det skal nok blive godt. Men lad os lige vente med at sætte fokus på det, og lad os i stedet for sætte fokus på sæsonens aller sidste kamp. Det er FA Cup finale mod Nottingham Forest på Wembley Stadium. Vi slog dem 4-2, hvor vi fuldstændig udraderer dem i starten af episoden, så må ikke, at vi kan opnå et lignende resultat her. Holdstillingen, den har vi her, den er nogenlunde, som vi kender den. Det er med Robert Sanchez på kassen, og så har vi nede i forsvaret Reece James, Fofana, Badiashile og Chilwell. Den eneste ændring faktisk på holdkortet, det er, at vi har Badiashile i stedet for Thiago Silva, fordi han, altså my brother, han havde basically halv af sin energi tilbage, så han får lige en pause på bænken for den her kamp her. Desværre, så når man er kaptajnen, men der er ikke så meget at gøre, han kan jo basically ikke løbe. Så har vi selvfølgelig Caicedo, Enzo Fernandes og Llorente på midtbanen, og vores front trio, Vinicius Junior, Nkunku og Sterling. For sidste gang i den her serie, mine damer og herrer, så er det altså startopstillingen her, og lad os da se, om vi ikke kan lukke af på et brag. Godt spil det her. Fernandes simpelthen er i kæmpe stor mulighed at tilfælde ham. En god position, han kom til der. Den skulle vi have fået med ud af. Men vi har Jonsbakke bagefter. Sterling sender den ind, og den ligger faktisk rigtig, rigtig godt. Og det er Matt Turner, der igen turner op, pun intended, med en klasseredning. Kunku kommer fint igennem her faktisk. Kan lige sætte den sidste mand. Han kan i hvert fald ligge den på tværs til Lorente. Igen en god mulighed. Det er frustrerende, at vi ikke får med ud af den. Godt spillet. Reece James, så er han afsted. Mangler rigtig mange løb ind i feltet, men det kommer der måske. Sterling finder en Enzo, og den her gang Enzo. Nej, sat med heller ikke, om han ikke har spillet den her gang med Turner. Hvad foregår der? Hvad er det for nogle redninger, det der? Vi har en hjørnsparks mulighed her. Prøver med en udadskråde til Vinicius Junior. Det er faktisk egentlig ret godt lavet. Sætter også sin mand fuldstændig der. Falder til en Kunku, og den her gang Matt Turner, ja, sæt dig ned. Der kan han sgu ikke gøre noget ved den. Det er så vigtigt, og det er minsanden også knaldhamrende fortjent. Det er et godt mål af en Kunku. Det var måske lige det, der skulle til. Lidt mere klasse, lidt mere individuel kvalitet i afslutningerne. Sådan halvflugter, som bare bliver smadret op i krogen. Det er lige det, vi havde brug for. Okay, det er faktisk en god aflevering til Avunyi. God mulighed, de måske kan skabe her. Forest har sådan noget døj. Finder Avunyi igen. Farligt ind i feltet, det der. Puh, ja, det var lige ved, at det kunne gå rigtig, rigtig galt, det der. Men vi får klidret bolden, og jeg går også ud fra, der bliver ført til et halvleg. Det er god mulighed, Forest får her til sidst. Det er første gang i kampen overhovedet, de har været i nærheden af noget som helst. Ellers har vi siddet fuldstændig på den, så det er godt nok også fortjent, vi får en 1-0. Men jeg havde da håbet på, at den
altså, at vi havde siddet lidt, altså, lidt mere på den sådan resultatmæssigt. Det er godt lavet. Wow, Tavares, så er der masser af plads. Det er virkelig ikke godt, det her. Tavares stadigvæk ind i feltet. Og hvordan får vi taklet bolden med Fofana? Jeg timer taklingen bogstaveligt talt til perfektion. Og alligevel så går den rundt om ham, men så er det eddermame godt, at vi har Sanchez på kassen, der lige redder os der. Godt lavet det der. Hold sådan noget dårligt. Jeg får sendt afslutningen afsted igen. Okay, vi skal lige... Jeg tror faktisk lige, vi skal have nogle udskiftninger her, fordi det her, det ser ikke kønt ud. De har virkelig taget overhånden nu. Hvad hedder det? Forest. Vi skal have noget mere pace på den højre bak der. Vi får Marlo Gusto ind. Og hvad kunne vi gøre i stedet for? Måske Madueke i stedet for Sterling også. Lige til at starte med, tænker jeg. Godt lavet det der. Vinicius Junior. Masser af fart. Skal der også bare sætte en Willy Bolli her. Ind i feltet. Lægger den til rette. For en Kunku. Og Matt Turner igen. Men fedt, vi lige får vist os her, at vi stadigvæk også er farlige på kontrarne. Og lad os måske prøve med et indadskruet på hjørnsparket her. Ligger... Puha, den lå eddermame okay til Enzo. Faktisk rigtig fint til hovedstaden for sendt afsted. Ja, det er vigtigt, det er vigtigt. Det er mega, mega heldigt, vi får den igennem der, men sådan skal det være. Gusto, masser af fart, som jeg efterspurgte, lægger den til rette for en Kunku, og jeg ved egentlig ikke, hvad jeg laver for at være helt ærlig der. Hvad laver jeg? Bro, oh my day. Jeg skal bare sætte den ind, en Kunku til 2-0. Okay, ja, lad os lige håbe, vi lige kan forsvare den her hjem her. Rigtig stærkt vundet, det er så vigtigt det der. Okay, vi får muligheden igen måske. Lægger den til rette for en Enzo Fernandes. Tager den ned. Skal det være 2-0 alligevel? Og det skal det der. Hold nu kæft. Jeg ved ikke, hvad jeg laver. Det er et sygt lækkert opspil. Vi er sygt heldige at komme igennem her i helt i første omgang med Gusto. Men som jeg efterspurgte, han havde den der pace, og det var lige præcis det, vi manglede. Og serverer jo bare en sukkerbold til en Kunku, som jeg... I stedet for bare sparke den ind, så overtænker jeg den. Prøver at lægge den videre. Men... vi får altså muligheden igen, og den her gang, der skuffer vi ikke. Og det er faktisk Madueke, der lægger en fin bold, godt taget ned af Enzo Fernandes, og simpelthen bare den køligste afslutning of all time, han sender ind. Og med det, så tror jeg heller ikke, der er mere at komme efter. Der bliver fløjtet af, og vi vinder 2-0, og jeg vil sige, overordnet set fortjent. Men puha, hvor gjorde de det svært for os, Forest, til sidst. Det var... Det var med lidt som indsats i store dele af anden halvleg i forhold til, at vi sad så godt på det i første halvleg. Men vi får alligevel afgjort det til sidst og får endda et clean sheet også. Vinder 2-0 her. Good game til Forest. De gjorde virkelig alt, de kunne. Men det er altså også i sidste ende. Der får lov til at løfte trofæet, jeg skulle lige så sige. Får vi ikke lov til at se det? Okay, vi fik lov til at se trofæet løftet før med Premier League. Og vi så selvfølgelig også alle vores spillere løbe rundt og være glade efter kampen der. Så det er sådan set fint nok. Vi vinder 2-0 og... ja, så behøves vi ikke nogen cutscene for at se det. Og som I kan se, så er vi lynhurtigt gået over til, at nu er det sgu Danmark. Lige pludselig, vi skal til at spille med. Vi har vores EM-gruppe her. Det er Belgien, Wales og Kroatien. Det ser ikke nemt ud, det gør det altså ikke. Så det bliver spændende. Det bliver i næste episode dog, for nu lad os lige få rundet Premier League-sæsonen ordentligt af, hvis vi kan få lov til det. Det ved jeg selvfølgelig ikke, om vi kan. Fordi jeg gad egentlig godt, at vi sådan kunne gennemgå, for der har jo været... Altså, man kan jo se sæsonens hold. Man kan se... man kan se vores topscore i forskellige turneringer osv. Ved du hvad, det kan vi åbenbart ikke få lov til, fordi vi er lige pt. Vi er landsholdslejen med Danmark. Vi kan jo se en gang her, der er lige sådan lidt awards og sådan noget åbenbart. Jeg mindes egentlig også, der burde komme med turneringshold. Det ved jeg ikke helt, men vi er i hvert fald, altså vi har vundet, eller Robert Sanchez har vundet bedste mål i Premier League. Han vandt scorers keeper. Det er ikke så tit, man kommer til at se det i virkeligheden, men det er da godt, han kan noget her i FIFA i det mindste. Så skal vi også bare lige hurtigt tage et kig på den endelige rangering. Hold da kæft, hvad skete der lige for City til sidst? De fik et enkelt point, også i den sidste runde. I den her episode her, har de tabt til Fulham, uafgjort mod Spurs, og så tabte de vel så sidste runde. Undskyld, nej, de fik ikke udgjort, det er rigtigt. De fik udgjort 2-2 mod West Ham. Wow. Så igen med andre ord, hvis vi har tabt alle tre kampe den her episode her, vi startede jo på 90 point, så er vi stadig blevet mestre med 3 point over City. Det er skræmmende, meget, meget skræmmende. De chokede den der fuldstændig der. Men fair nok, vi kan se, vi tager altså 96 point. Det er heller ikke en helt skidt indsats, og ellers top 6 var nogenlunde lidt som, ja, det plejer at være. Så heller ikke så mange overraskelser derfor, at være helt ærlig. Everton nummer 9 dog, okay. Og nedrykkerne, det blev altså Luton, Sheffield United og Burnley, præcis som i virkeligheden også. Lige for en god undskyld, vi kan se, vi vandt jo selvfølgelig FA-Cuppen. Vi kom med fra runde 4, ikke kan det passe? Ja, vi spillede 3-3 mod Coventry, og så vinder vi så 1-0 i returopgøret. Runde 5, der vinder vi 3-0 mod Salford City, og så kom vi til runde 6, kvartfinalen, 6-2 mod Ipswich Town. Semifinalen piller vi Spurs stille og roligt fra hinanden 2-0, og så i finalen
Rumænien selvfølgelig vinder vi også 2-0. Vi vandt selvfølgelig også Carabao Cup'en. Husk på det, hvordan gik det her? Okay, der starter vi faktisk også lidt shaky ud. Spiller 1-1 mod Brighton og vinder i straffesparkskonkurrence. Det er vildt, fordi alt det her er jo sket for sådan bogstaveligt talt næsten et år siden for mig i virkeligheden. Så jeg kan ikke engang huske alt det her. Så vinder vi 1-0 mod Spurs. Den står vi simpelthen også ud af Carabao Cup'en. Okay, kvartfinalen, der vinder vi igen i straffespark. Hold da kæft, mand. 2 ud af 3, vi går videre på straffespark. Og det har været mod, ja, hvad var det, Brighton og Millwall. Okay, semifinalen samlet 1-0 står vi Liverpool med over 2 kampe. Og så i finalen, stensikkert, står vi Villa 3-0. Og lad os lige hurtigt for en god undskyld også tage et kig på de her stats. Fordi what the... Grealish blev topscorer med 24 mål på 38 kampe. Hvad foregår der? Okay, så Salah, Isak selvfølgelig fair nok. Ivan Nilsson skiftede til Brighton og bombarderede. Det er også Martinelli har fundet god form. De Bruyne holdt op. Vi skal helt ned til 10. pladsen, før vi finder vores topscorer Vinicius Junior med 18 mål. Og så en Kunku på 16 også. Hold da kæft. Altså den Grealish der, den er fuldstændig crazy. Det ved jeg ikke, hvor det kom fra. Top assister dog, der har vi en Kunku 21 af slagsen. Nøjsh. Hvor er det? Det er jo fuldstændig decideret vanvittigt. Selv Enzo Fernandes med 9 og Lorenzo med 8. Hold da kæft, man. Dominerende sæson her i Nkunku med 21. Altså, det er jo nærmest Premier League-rekord, vi er ude efter der. Selvfølgelig Robert Sanchez med 20 clean sheets på 37 kampe. Okay, 20 clean sheets på 37 kampe. Det er også noget af en høst, når der er 8 ned til Ramsdale på andenpladsen. Og så Ortega simpelthen for City med 7. Og de bliver nummer 2. Hvordan? Der er selvfølgelig Ederson, der har fået nogle kampe også. Okay, det har været meget spredt mellem dem faktisk. FA-Cup'en, der er det sgu også os, der topper her. Nicolas Jackson her med 7 mål på 5 kampe. Det er heller ikke så skidt. Nkunku med 3 af slagsen. Mudrik, top assister i FA-Cup'en. Okay, god sæson af ham her. Madueke med 4 af dem også. Og så selvfølgelig Sanchez, der har 3 clean sheets også. Så selvfølgelig til sidst her Carabao Cup'en, som vi også vinder. Også Jackson, der er vores topscorer der med 3 mål. Meget, meget stabilt. Top assists, der skal vi helt ned til Vinicius Junior med 2 af slagsen. Og clean sheets. Var det Petrovic faktisk med 3 ud af 5? Også en stabil indsats. Og med det, mine damer og herrer, det var godt nok noget af en lidt længere episode, det her, føler jeg. Fordi vi skulle selvfølgelig have kigget på en masse ting, og der var egentlig det hele skulle ligesom bare rundes af på en ordentlig måde. Så det her, det var officielt afslutningen på, ja, kongerne af Premier League-delen, kan man sige. Nu er det kongerne af EM. Okay, kom nu lidt. Vi træner for Danmark selvfølgelig. Det skal nok blive spændende, jeg kommer til at gennemføre EM også her. Så det kommer i en kommende episode, formentlig i løbet af ugen her. Og ja, så bare kan jeg sige, at jeg undskylder selvfølgelig for, at I skulle vente så fucking lang tid på den her video her. Men bedre set end aldrig, ikke? Jeg sætter pris på, at I har været så lojale igennem siden, og jeg der har efterspurgt, hvor den ligesom blev af. Det sætter jeg stor pris på, at der har været så stor interesse for at se det stadigvæk. Så jeg håber også, at jeg der har set med, at det har været ventetiden værd, at I har nyt at se det. Og selvfølgelig bare tusind mange gange tak for støtten. Og ja, så ser vi selvfølgelig bare i næste video til noget EM-slutrunde. Og jeg kan sige en tak, hvis vi med alle sammen. Peace out.